What up boys, velkommen tilbage til endnu en episode kommende af Premier League. Og jeg er i så godt humør i dag, fordi det er bare så fedt, at vi ruller med den serie. Og det bare kører for en gang skyld. Yay. Anyways, vi kan se på skærmen her, vi har Burnley, som står for os i den allerførste kamp. It's bloody Burnley, som en vis Mark Cobridge ville have sagt det. Og faktisk, noget der også er lidt hype over den her episode i dag, det er, at vi officielt for første gang i, både siden vi startede serien, går ud fra, kommer til faktisk at indhente, hvad kan man sige, virkeligheden, hvis det giver mening. Fordi som I kan se, så har vi i serien lige nu den 5. marts. Der er 4 kampe, som vi plejer at spille. Jeg kommer til at simulere mod Burnley, jeg kommer til at simulere mod Norwich, og så kommer jeg til at spille kampen ude, eller hvad hedder det, hjemmebanekamp mod Barcelona i Champions League, og jeg kommer til at spille hjemmebanekampen her mod Leicester City også i Premier League. Og det vil sige, når de 4 kampe er spillet, så er vi legit officielt færdige med marts måned. Hvilket vil sige, igen, vi har officielt indhentet og overhalet virkeligheden, fordi i virkeligheden er vi sjovt nok kun, ja, hvad dato har vi, når den her video kommer op? Den 23. marts. Så ja, lidt sjovt, lidt spændende. Måske er det bare mig, der går op i sådan noget der. Jeg synes, det er lidt sjovt, at vi rent faktisk sådan for en gang skyld, fordi jeg kan huske flere gange, at jeg er gået i gang med serien, og sådan, okay, nu skal vi indhente, hvor langt vi også er i den virkelige sæson. Og så har jeg bare holdt en pause igen på et par måneder, og så er jeg bare kommet bagud igen. Så ja, så vi bare komme i gang med den første kamp her mod Burnley. Og vores topstilling, den har vi altså her, hvor vi kører igen, som altid med Mendy på kassen. Og så kører vi ned i forsvaret, Kyle Walker spinner solet ud på de 2 backs. Silva får faktisk også at starte for en gang skyld ned i centerbacken sammen med, hvad hedder det, Antonio Rüdiger. Så kører vi Goretzka og Kanté på midtbanen. Havertz og Mount får lov til at starte. Mount den her gang på den offensive midtbane sammen med Havertz, som altid starter. Og så husk på, at i sidste episode fik Timo Werner et rødt kort. Så derfor er han ude. Han er literally, han er karantæne. Så er det politisk sport at starte op foran i stedet for ham. Lukaku, ja, han er en god dreng. Han har ikke været slem, så han får lov til at starte, fordi han ikke har fået rødt kort. Så ja, skal vi bare komme i gang med at simulere kampen. Ej, det er smukt, det der Christian Pulisic. Vi sviger ham lige. Han laver lige Ronaldo-choppet. Jeg kan se det for mig. Han laver Ronaldo-choppet ind i banen. Og gør det til 1-0. Let's go. Oh, what? Der var mål der. Okay, det lignede stadig en vinkel, der skulle scores fra Lukaku. Gør det til 2-0? Og med det, men dem er så blevet fløjt til halvleg. 2-0 står den som sagt her. Selvom Burnley egentlig har haft, som I kan se på skærmen, de har haft deres chancer. De har haft deres muligheder bestemt, så vi skal ikke være, for givet, at vi får en 2-0 her i hvert fald. Det har ikke været fuldstændig dominant, som det måske ligner, når man bare kigger på stillingen alene. Men jeg tænker, at vi laver nogle udskiftninger her. Og hvorfor ikke bare forlade alle sammen med det samme? Rüdiger, eller hvad hedder det, AC kommer i stedet for Rüdiger. Vi kører en Kovacic i stedet for Goretzka. Og vi kører en Marcus Alonso i stedet for Spinazzola. Måske Burnley prøver at kreere en lille sidste chance her. Det får de ikke lov til. Og så ja, skal den jo bare køres rundt i egne rækker. De gør det. Det er fantastisk at se. Mine gutter, mine drenge, de kører den bare rundt dernede i forsvaret. Det er sådan, jeg kan lide at se det. Let's go. Vi vinder altså 2-0 her mod Burnley igen. Vi får lige boldbesiddelsen med os i anden halvleg. Men altså, kig på statistikkerne. 6 skud mod vores 5. 4 chancer mod vores 2. Det var ikke fordi, altså det var en relativt lige kamp, men det var ikke fordi vi fuldstændig sad på den og omvendt. Altså Burnley kunne måske ikke have fået noget med, hvis de var lidt mere kyniske op foran. Så ja, vi skal ikke være helt utilfredse med 2-0 her i hvert fald, men vi tager det selvfølgelig, og også en pligtsejr, kan man sige. Det er et hold, vi skal slå, så det er dejligt at komme herfra med alle 3 point i hvert fald. Og med det, mine damer og herrer, så er vi nået til den her episodes helt store kamp. Det er 8-delsfinalen mod Barcelona i Champions League, og vi kan lige hurtigt tage at kigge på det for en god ordens skyld her. Husk på, vi vandt den første kamp 2-0, så vi kom godt fra start. Jeg kan ikke huske, om jeg rent faktisk spillede den kamp på ultimativ, eller om det var om det var på legendarisk. Jeg kan faktisk ikke lige huske det. Lige ved hvad, så kommer jeg til at spille på ultimativ i den her kamp her, så det kan godt være, at det bliver en lille smule udfordret, men hey, det skal det vel også være. Det er trods alt Champions League, det er trods alt Barcelona. Og ja, holdopstillingen, den er vel mere eller mindre som forventet. Vi kører selvfølgelig Mendy på kassen, Kyle Walker, Rüdiger og AC tilbage ned i forsvaret sammen med Spinazzola. Så kører vi Goretzka og Kanté på den defensive midtbane. Hazard er tilbage på offensive midtbane sammen med Havertz. Det samme er Timo Werner op foran. Hans karantæne er altså udløbet. Jeg tror egentlig også godt, han ville kunne have spillet den her kamp anyways, fordi Champions League og engelsk liga ikke, altså selvfølgelig ikke det samme, men hans karantæne er udløbet anyways, så han ville være klar ligegyldigt hvad. Lukaku, igen, han er en god dreng. Han er altså bare klar. Let's fucking go. Det er faktisk en god bold, og der bliver slet ikke dækket ordentligt op. Det er en forfærdelig start, vi kommer til. Det er en forfærdelig start, det her.
Hvad har vi der? Havertz. Lukaku. Werner har vi her. Tager trækket rundt om Timo Werner. Det er godt lavet ellers. Åh, det er ellers fantastisk lavet, men afslutningen den mangler så meget kvalitet. Godt spil det her. Barca kan ikke komme først på den der, og det er Mendy med en fuldstændig verdensklasse redning, han kommer ned med foden der. Jeg tror altså, at den har kurs mod mål. Jeg er lidt i tvivl faktisk, men ligegyldigt hvad, så er det fuldstændig fænomenalt, han når ned til den der. Ja, vi holder egentlig bare på den her. Et minut tid er lagt til, og lad os bare kylde den ud over sidelinjen. Nu er jeg i gang. Ja tak. Kommer til pause her, og puh, hat, da, det holder eddermame hårdt. Det gør det virkelig, det må jeg indrømme. Ja, Barca med et mål ret hurtigt tidlig i kampen, føler jeg ikke rigtig, at jeg kan gøre så meget for at forsvare bedre på det, hvilket var i ekstremt frustrerende. Har en enkelt chance med Thiago Werner mod slutningen af første halvleg, og Barca har også en ret stor chance med Aguero. Ellers har der faktisk ikke rigtig været noget, så ja, indtil videre er vi stadig ude med det resultat. Jeg tror virkelig bare, at vi skal gå efter at forsvare den her hjem, fordi jeg kan simpelthen ikke, jeg ser næsten ikke noget af bolden. Jeg ved ikke, hvor meget boldbesiddelse de har, jeg føler det ret meget. Okay, for some reason har vi mere boldbesiddelse. What? Det synes jeg, det kan jeg ikke rigtig forstå. Jeg synes, det virker til, at de har bolden hele tiden. Jeg kan ikke rigtig komme igennem, når jeg endelig har bolden. Så jeg synes, det er meget, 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 meget udfordrende det her. Derfor tænker jeg som sagt bare, altså, vi skal bare køre den hjem. Vi skal bare køre den her hjem. Og så ser vi Hazard. Ja tak, det er så godt spillet det der. Det er så fænomenalt spillet. Hvem har vi inden foran? Timo Werner. Og en kæmpe tilbagelægning. Bro, det var en kæmpe tilbagelægning. Oh my god, det var en enorm stor tilbagelægning, det der. Til what the fuck? Okay, her. Oh my god, hvad er det for en aflevering, det der? Så hvis det var den største aflevering nogensinde tilbage til statistikken, hvad fanden foregik der? Vi har bolden nu. Måske kan vi komme til en chance her. Kai Havertz, jeg ved ikke, om det var den rigtige aflevering. Hvem har vi der? Ej, det løber ud i sandet. Det løber fuldstændig ud i sandet, det her. Vi skal have så meget mere ud af den mulighed, der. Åh, nu går det stærkt. Sindssygt godt blokeret det der Kanté, i første omgang i hvert fald. Ej, det er godt spillet. Hvor er det godt spillet? Hold nu kæft, man. Ej, hvor er det presset? Hvor er det presset? Igen, det er sjovt. Det er også bare frustrerende, at vi ikke får med den chance før. Der var virkelig en god mulighed, men okay. Barca kom op endnu en afslutning for sted her. Heldigvis var den ikke så farlig, som det kunne have blevet. Nu skal den altså bare køre hjem. Vi skal have en Pulisic ind i stedet for Lukaku, der kan løbe lidt mere. Vi skal have lidt flere kræfter i benene derop. Tænker, vi smider en Thiago Silva ind. Nej, ved du hvad, det gør vi faktisk ikke. Vi smider ikke en Reece James ind. Det gør vi heller ikke. Vi kører en Kovacic i stedet for Goretzka. Mason Mount i stedet for Harvard. Sådan lidt mere sådan defensiv arbejde som spillere. Det har vi brug for. Det er godt spillet, det der Barca. Enormt godt spillet. Oh my god, jeg troede, linjen gik ind. Jeg troede, så var linjen gik ind. Men hvad skete der også derfor, at jeg literally takler bolden, og så tager spilleren den egentlig med? Det havde så også været totalt rimeligt, hvis han har scoret der, Dembélé. Men alligevel, oh my god, jeg troede, linjen gik ind, mand. Godt spillet, det her. Vi kører den altså egentlig bare rundt, og spørgsmålet er ikke bare, om vi skal sådan nogenlunde forsøge at holde på den. Ikke til nogen dumme chancer her. Nede i hjørnet med den lige præcis. Spinazzola. Hvem har vi der? Vi har en Mason Mount. Det er perfekt. Ind i banen, Mason Mount. Trækker indkastet, eller bliver der fløjtet af? Der bliver fløjtet af! Ja tak! Oh my god, vi er fucking overlevet, dude. Det der, det var seriøst noget af det mest intense. Hold da kæft, vi var under pres fra starten. Også bare det der med, at Barca får det der tidlige mål, hvilket bare fuldstændig ødelægger min gameplan. Fordi jeg havde tænkt mig at gå ud og rent faktisk fight. Jeg havde tænkt mig at gå ud og rent faktisk altså prøve at se, om vi kunne skabe en kamp, få et tidligt mål, sætte en dæmper på det og så videre. Efter de får det der mål, der bro. Jeg er pisset i bukserne. Jeg er sked i bukserne fuldstændig. Alting, man. Jeg tænkte, det kommer ikke til at gå det her. Det kommer ikke til at gå. Vi skal bare køre den hjem i stedet for. Og det gjorde vi heldigvis her. 1-0 taber vi, men vinder altså 2-1 samlet. Den her kamp blev heldigvis vundet efter vores fantastiske præstation i det første opgør. Men ja, det her det var en kamp, hvor man skal ikke tænke så meget over resultatet. Man skal ikke tænke så meget over spillet. Det var vildt, det en kamp, hvor jeg havde et mål. Det var ikke at lukke et enkelt mål til ind i hvert fald efter de første 10 minutter der. Så ja, hold da kæft, det er holdt hårdt. Vi havde ikke særlig mange chancer. Vi havde den eneste rigtig gode, den Timo Werner mulighed, som ikke blev til det helt store, men ja, hold da kæft, rigtig mange præstationer af nogle af de spillere her, specielt netop er Goretzka og Kanté, samlet alt op på midtbanen der, men som I kan se generelt, spillerne
fik ikke særlig høje præstationer. Gik over på Barca, var der lidt højere Pedri også med et mål og så videre. Så ja, det igen, det var ikke en køn kamp. Det var bestemt ikke en køn kamp. Men faktum er, vi er videre. Det er det, der tæller. Og jeg kan da så samtidig også lige afsløre. Hold da kæft, little surprise. Der er kommet en kamp ind midt i det hele i kampprogrammet her. Vi har en FA Cup kamp 6. runde, som er den, der kommer ind. Kvartfinalen, hvis jeg ikke husker helt forkert, så teknisk set åndedagsfinalen. Igen, hvis jeg ikke husker helt forkert, pas på, hvad du skal så sige. Men jeg har i hvert fald en kamp her mod Spurs tidligt, vi møder dem, det vil sige et af holdene. Skal jeg ud? Så tidligt FA Cup'en, okay, det kan jeg have noget. Vi møder dem her, FA Cup'en på udebane mod Spurs, kommet lidt ud af det blå, og det vil vel også sige, at vores kalender ser, det er, hvor det passer så med, at i stedet for, at jeg simulerer mod Norwich og spiller mod Leicester, så spiller jeg mod Tottenham og simulerer mod Norwich. Og så bliver Leicester kampen bare i næste episode. Ja, let's go. Lad os komme ind og få sat en holdopstilling. Og den holdopstilling, den ser vi altså her. Det er selvfølgelig Kepa, som altid der får lov til at starte inde på kassen i de her FA Cup, Carabao Cup og så videre kampe. Reece James starter ud på højre bakken. Thiago Silva AC ind i forsvar sammen med Marcus Alonso på venstre bakken. Det er ret så reservespækket forsvar. Vi har også, vi kører også Kanté på en defensiv midtbane sammen med Kovacic lov til at starte. Sieg får lov til at starte på en offensiv midt. Havertz på den anden, som altid. Lukaku også igen, som altid op foran. Og så kører vi faktisk Pulisic mest, fordi jeg synes egentlig i sidste kamp, synes jeg, at både Lukaku og Timo Werner var, ja, de var ikke særlig gode, men igen, det var også en kamp igen. Det er ikke det, de spillede for. Altså det var ikke en kamp, hvor angriberne skulle se godt ud. Men jeg synes alligevel bare, at jeg vil give Pulisic en start. Han har faktisk gjort det godt de gange, jeg har spillet med ham og simuleret osv. Og så jeg tænker måske, det kunne være spændende lige at mixe det lidt op en gang her. Oj, det er jo, hvad det var, den kommer sgu igennem til Lukaku alligevel her. Oj, kommer faktisk en god mulighed her, Lukaku. Åh, den skal vi have med ud af. Jeg ved godt, det er det svage højre ben. Men, det er også en skarp vinkel, men skal man ikke gøre det lidt bedre derfra? Det tror jeg, man skal. Og okay, der får han så bare lov til at løbe lige igennem Dele Alli. Oh my god, det er lige ved, at Thiago Silva sender lidt nede net. Får de åndspark her. Prøv at smække den ind i skallen på Lukaku. Ah, den mangler lige en lille bitte smule. Kovacic, hvorfor ikke prøve at afslutte den udefra? Kovacic! Okay, vi... Ja. Forsøget værd. Prøv at nyt hjørnspark igen ind mod den her gang. Ligger den mod Kai Havertz, der kommer godt op til den der. Lloris igen, der skal diske op med en redning. Vi prøver nok en gang at lægge den lidt ind i mixen igen midt i det hele. Havertz igen tæt på at komme op til den her. Hvem har vi her? Pulisic. Han kan godt afslutte udefra. Igen. Okay, vi presser lidt på her. Det er lækkert. Godt i gang sat det der Kepa. Kan vi lige nå en sidste mulighed her måske? Det er tæt på, at Lukaku kommer udenom. Spørgsmålet, om der er plottet af. Eller han lige giver en sidste chance med til Spurs. Selvfølgelig gør han da det. Det er jo Spurs. Han skal jo lige give dem. Okay, han fører sig af, så var det faktisk ligegyldigt, det var ved at sige. Men ja, 0-0 ved halvlejen her. Selvom, vi har altså haft nogle gode chancer. Det har ikke været. Jo, den med Lukaku var måske ret stor. Og så ellers havde vi nogle gode muligheder. Måske på noget hovedstød og så videre. Men ikke sådan, jeg sidder og tænker 100% chancer, at vi bare har været i dem i hvert fald. Men jeg synes, vi spiller rigtig, rigtig godt her. Og så hvis vi altså kigger kampfaktorerne, de taler lidt for sig selv. Jeg ved ikke, hvor Spurs' to skud er kommet fra. Det ser åbenbart ud til at være tættere, end man lige føler. Men når man kigger på chancerne, så synes jeg egentlig, der er god grund til, at man føler, at vi måske har det meste overtaget i hvert fald. Det er også godt lavet. Godt spillet af Spurs her. Nu kommer de altså godt igennem det her Spurs og score til 1-0. Fucking hell, altså. Der gik det stærkt. Og det sker nogle gange, når du spiller på mod computeren. Så kan du godt mærke, at det er som om EA lige skruer tempoet op en gang. Lige tænker, okay, nu skal vi lige have en chance. Er det gør der? Jeg føler godt med hele vejen igennem. Men der er ikke så meget at gøre. Det er en af de der gange, hvor EA lige føler, nu skal der lige scores. Så bliver jeg scoret. Der er ikke så meget at gøre ved. Det er godt spil det her. Romelu Lukaku kommer igen her. En mod en mod Hugo Lloris. Og lidt i tjerne. Jeg skal have den ind til hans venstre ben. Hvis hans højre ben havde været det stærke, så havde jeg bare skudt direkte derfra. Jeg ved ikke, om jeg skulle have prøvet det måske alligevel. Det havde været en bedre løsning, tror jeg faktisk. Nu til gengæld Spurs, der kan løbe ned. Hvis de scorer til 2-0 her, så var der tæt på at være lukket og slukket med en fantastisk takling af Thiago Silva. Og vi skal have nogle udskiftninger lynhurtigt. Spørgsmålet er, hvad vi skal køre her. Jeg har lyst til bare, at vi satser det hele. Satser hele lort og smider en 4-2-4 sammen. Hvad kører vi så? Vi kan smide noget Spinazzola. Nej, er det spild at smide Spinazzola ind? Hvad nu, hvis vi kører...
Hvis vi kører en Timo Werner op i stedet for Lukaku, jeg synes egentlig, han har været meget anonym i kampen her. Og Hazard måske, i stedet for Ziyech. Spinazzola, i stedet for Havertz. Det er måske også lidt for meget, det er måske lige voldsomt nok. Så en Mason Mount i stedet for Kovacic måske. Ja, det er... Ja, ved du hvad. Eller Goretzka? Ja, jeg tror, det er det, vi gør. Vi går all out attack her. Ui, den får vi da lige fat på der. Come on. Lidt heldigt måske. Timo Werner. Hvem har vi med? Pulisic. Ind til højre benet. Åh, man. Hugo Lloris, han har stået en god... Han har taget det, han skulle, men han har virkelig også... Altså, han har taget det, han skulle, men det har så også været rigeligt, kan man sige. Indlægget her på hjørnsbakket. Ja, den løber ud i absolut ingenting. Fucking hell. Ja, så kører den selvfølgelig bare rundt Spurs. Fucking hell, vi taber her. Åh, hvor er det frustrerende. Det er pisse frustrerende, det der. 1-0 røber desværre ud til mod Spurs i, FA-cupen her. Fortjent? Det vil jeg ikke kalde det, men det er da ikke, fordi det er ufortjent. Altså, det er jo ikke, fordi vi fuldstændig kørte dem rundt. Og så bare, altså, at man sidder og tænker, wow, hvordan fanden vandt vi ikke den. Men honestly, Spurs havde en god chance, og det var det, de scorede på. Vi havde mange, hvad kan man sige, små chancer, hvis det giver mening. Vi havde aldrig sådan rigtig en 100% igen. Den der med Lukaku måske, kan man se den igen? Altså, det er jo sådan, man tænker, det burde man måske få noget mere ud af. Og også, ved du hvad, hvis jeg er mere rutineret, så scorer jeg på den der. Og der er altså også den der, vi har senere hen i kampen. Også med Lukaku, hvor jeg skal have den ind til venstre benet. Der er nogle muligheder for at score her. Desværre så får vi ikke nok ud af dem, og derfor rømmer sig ud til Spurs her. Meget, meget, meget frustrerende, fordi jeg egentlig føler, at spillet var godt nok. Man kan sige, mod Barca var spillet håbløst, der skulle vi bare overleve. Her der føler jeg 9-10 gange med det her spil, så vinder vi den her kamp her. Så det er lidt frustrerende, men det er der ikke så meget at gøre ved. Anyways, men det er mine damer her. Så slutter vi af med en kamp, der forhåbentlig ikke bliver til andet end et kæmpe sejr. Vi skal møde Norwich, som literally er en top mod bundkamp. Vi ligger nummer 1. Og som I kan se her, Norwich ligger nummer 20. Fuldstændig ligesom de gør i virkeligheden også. Også med Norwich, eller Watford, det ligger også nummer 9 i virkeligheden. Gør de ikke det? Eller er det nummer 17? Eller 18 hedder det? Ligger lige over Burnley? Det kan jeg faktisk huske. Jeg ved ikke, hvad fanden det har relevans til noget som helst. Faktum er i hvert fald, at vi skal møde bundholdet. Så alle andre 3 point her vil være, vil være ret skuffende. Og helt ærligt, prøv at høre. Jeg gider ikke noget bullshit. Vi vandt godt nok den første kamp, vi simulerede mod Burnley 2-0. Siden der er det blevet til en 1-0 nederlag til Barca. Igen, der var nogle omstændigheder, der gjorde, at det gav mening måske. Men så alligevel taber os der til Spurs i FA-cupen. Vi skal virkelig have en sejr på kontoen nu. Så derfor er der no mercy Norwich. I'm so sorry Norwich. Men vi kører simpelthen lige på kassen. Walker, Rüdiger, AC Spinatone i forsvaret sammen med Kanté Goretzka på den defensive. Hazard og Havertz på den offensive midtbane. Werner Lukaku op foran. Come on man, Norwich. Hvis vi begynder den her kamp, seriøst, så er der noget meget, meget galt. Oh my god, det var faktisk vildt. Det var faktisk vildt, der ikke kom til at stå 1-0 der. Jesus, okay. Hold da kæft, vi havde sådan lige 3 gigantiske chancer i slutningen første halvleg. Jeg skulle da sidst at sige, vi har ikke skabt noget i første halvleg, lige så ud over der til sidst. Det var ved at være ret pinligt. Der skulle vi så have scoret det til sidst, kan man sige. Men ja, det... Wow, jeg sad og sagde, at det ville være en nedslagning af Norwich. Vi skal tage i gang så. Ja, jeg kan så sige, at der er spillet 65 minutter nu. Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår. Det er literally som om vores, altså at Norwich har en ekstra mand, eller måske 2 på banen endda. Legit, de kører dem bare rundt mellem ren tiki-taka, prime Barcelona og alt muligt. Og hver gang vi har bolden, så er det som om, der er sådan 5 spillere omkring boldholderen med det samme. Ret voldsomt. Så jeg ved sgu ikke, hvad der fanden skal gøre. Vi er nok nødt til at lave nogle udskiftninger i hvert fald. Jeg tænker, vi skal have en Sig igen. Vi skal nok også have en Mount in. Vi skal sgu nok også have en Pulisic ind. Bro, hvad fanden er det, der foregår? Hvad fanden er det, der er vidne til her? Oh my god, det er nu! Thank fucking god, bro. 81 minutter spillet skulle der til. Lian Kodas kan alle spillere steppe op og gøre det til 1-0. Oh my days, please kan det her resultat ikke holde. Oh my god, der bliver fløjt af, vi vinder. Vi vinder! Fuld kontrol fra start til slut. Ja, chuck! Eller noget. Hold nu kæft, mand. Jeg sad seriøst, efter der var spillet sådan de der 70-80 minutter, og tænkte, yep,
Det kommer til at blive sygt akavet det her. Jeg går bare all out mod fucking Norwich alle hold. Og bro, de er ikke nok med, at de... Altså, en ting er, hvis de havde holdt stand, og vi bare pressede på, og vi bare var uheldige. Men bro, de havde mere boldbesiddelse, de havde en god del chancer også. Det var ikke nemt. Det var ikke nemt, det her. Goretzka heldigvis afgør kampen 1-0 i sidste... Ikke i sidste minut, men sent i kampen. Ja. Okay, det var ikke så let, som jeg havde regnet med, det blev det der. For jeg undervurderede godt nok Norwich, og det gjorde jeg jo ikke engang. Jeg stillede op med stærkt holdopstilling, bro. Hold nu kæft, men vigtig sejr, vi får der, mand. Og det er bare sådan en af de der kampe der, hvor fuck om det er, altså på den måde, det sker. Det er selvfølgelig ikke fedt, det er ikke prængende. Men altså, hvis det er det, der skal til, vi får en sejr og 3 point, well, hey, det er et skridt tættere på titlen, men puha da. Oh well, 3 point som sagt, det er 3 point, så det var altid noget. Vi kan se stillingen her engang. Vi ligger altså nu med stadig 5 point til Liverpool. Det er stadig dem, der holder fast, men altså vi har 6 point til City og 2 kampe i overskud oven i købet, hvilket ser meget, meget, meget fornuftigt ud. Så det kan lige mere og mere, at det her bliver et rent titelræs mellem os og Liverpool i sidste ende. I hvert fald utrolig vigtige kampe, der kommer mod Leicester snart. Men det bliver først i næste episode, mine damer, fordi selvfølgelig vi er igen med 4 kampe, og det er 4 kampe, vi holder på. Videre Champions League, det kan noget ud af FA-koppen. Lidt skidt, sådan er det, men vi tager det med, stadigvæk fører ligaen, så tingene ser jo stadigvæk relativt fornuftige ud i hvert fald. Hvis vi vinder ligaen, og vi laver et godt run i Champions League, ja, hey, så er det vel ikke så slemt igen. Men anyways, det var altså det for den episode her. Andet så jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyt videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til I så mere, og vi ses.